Velkommen tilbage på kanalen. Hvis I har været med her i et stykke tid, så har I måske set min anmeldelse af MSI's Monster af en bærbar computer med 2 GTX 1080 kort i SLI. Hvis I skulle være gået glip af den, så kan I finde den ved at følge linket heroppe i hjørnet nu, hvis I sidder ved en computer, eller finde et link i beskrivelsen under videoen. I dag skal vi se på endnu et bud fra MSI, der ved første blik er en noget mindre spiller end vores sidste gæst. Så se med, når vi finder ud af, om det gør den til en bedre eller en dårligere kandidat til et bærbart gamingsystem. Den model, vi skal se på i dag, er MSI's GS73-7RF Stealth Pro. Og som så meget andet, så er det altså ved at være en kunstform at udtale hardwareproducenternes forskellige modelnavn. Så i resten af den her video kalder jeg den bare for Stealth. For det samme på bordet er det tydeligt, at Stealth, som navnet måske også ligger op til, sigter efter at være en anelse mere diskret end mange andre gaming laptops. Med en tykkelse på kun 19,6 mm og en samlet vægt på under 2,5 kg, så er det et ret transportabelt dyr, vi har med at gøre her, trods alt. Hvis vi åbner den, så afslører den i vores konfiguration en 17,3 tommers IPS-skærm med en 4K-opløsning på 3840x2160. Men den kan også fås med en 1920x1080 IPS-skærm i både 60 og 120 Hz udgaver. Og under den beskyttende mikrofiberklud finder vi et fuldt oplyst RGB-LED-tastatur i næsten fuld størrelse, som er lavet i samarbejde med SteelSeries. Det er værd at gemme den her klud, for den ellers meget smukke skal i børstet aluminium tager desværre ret let imod fedtede fingre. Så kluden kan altså være nyttig til meget andet end bare at beskytte tastaturet. Byggekvaliteten er lækker og føles overvejende solid, selvom jeg synes, der er lidt mere flex i tingene omkring tastaturet, end jeg egentlig bryder mig om. Hvis vi kigger ind i maskinen, så kommer den med en Intel Core i7-7700HQ CPU, 16 GB RAM, en 512 GB NVMe SSD sammen med en 2 TB harddisk, og så endelig et Nvidia GTX 1060 dedikeret grafikkort med op til 6 GB RAM. I det hele taget er det en ret stærk kombination pakket ind i et relativt lille setup. Jeg undrer mig dog en lille smule over kombinationen af en 4K-skærm og et GTX 1060-kort, da 4K typisk er en anelse for stor en mundfuld for et GTX 1060-kort. IPS-panelet med en 100% sRGB-understøttelse var dog afsindigt lækkert at se på, og til webbrowsing, Photoshop og lignende, så var det altså super lækkert at sidde med. Men hvis det er med gaming for øje, så vil udgaven med en 1920x1080-skærm måske være et bedre bud for at kunne bruge tingene optimalt. Over skærmen får vi et webcam, der leverer billeder i 720p ved 30fps. På trods af den flade profil og lave vægt, så er der altså ikke sparet på tilslutningsmulighederne, og på den ene side får vi en Kensington-lås, et killer LAN-stik, en SD-kortlæser og så tre USB 3.0-porte, og til sidst lyd til headset og mikrofon. På den anden side får vi selvfølgelig strømtilslutningen, en mini-displayport, en HDMI-port og så en USB type C-port, som både har USB 3.1 og Thunderbolt 3. Så du kan altså både bruge den til lynhurtige overførselshastigheder og til at drive ting som eksterne 4K-skærme. Og som rosinen i pølseenden, så har vi en almindelig USB 2.0-port. Og udover de her ting, så er Stealth selvfølgelig også udstyret med 802.11ac Wi-Fi og Bluetooth. Tastaturet er rigtig fornuftig at bruge og føles rart og med et godt feedback og en modstand, der fik det til at føles ikke alt for blødt. Og layoutet det ligger altså også så tæt op af et almindeligt fuldt tastatur, at der stort set ikke var nogen tilvænding i forhold til mit almindelige tastatur. Den flade profil på Stealth betyder også, at der ikke er nogen høj kant, man skal arbejde med, og det betyder, at den var behagelig at sidde med selv i længere perioder. Lyden forsynes af 4 2-watt højtalere og en enkelt 3-watt subwoofer, som gør et nogenlunde fornuftigt job systemets størrelse taget i betragtning. Man får brugbar lyd til sin musik og sine spil, men man bliver altså bestemt ikke blæst ud af stolen. Heldigvis så er Stealth dog stort set lydløs, bortset fra en svag summen ved almindelig desktop-brug. Under full load så er det selvfølgelig lidt en anden sag, men igen, størrelsen på systemet taget i betragtning, så er det altså ikke overvældende, hvor meget larm der kommer fra maskinen. Så har vi kigget på alle de tekniske detaljer ved vores Stealth Pro, men det I sikkert gerne vil vide er, hvilken ydelse I kan forvente med at spille, når I køber en maskine i den her klasse. Så vi har selvfølgelig også udsat den for en række benchmarks, så I kan få en idé om, hvad det er, I kan forvente, når I loader jeres spil op på maskinen.
Som jeg allerede har nævnt, så synes jeg altså, at den 4K-skærm parret med et GTX 1060 kort er lidt en spøjs kombination. Men på trods af det, så har jeg testet spillene både i 4K og 1080 opløsning, bare for at give jer en idé om, hvad jeg mener. Og som en lille ny ting, så har vi også taget den nye Superposition Benchmark med, som der har været en del interesse for på vores forum på tweak.dk. Men jeg stopper nu, og så lader jeg graferne tale for mig i stedet for. God tur. Som I kan se, så klarer maskinen sig altså fortræffeligt med 1920x1080, hvor den i samtlige spil kommer over, eller i hvert fald meget tæt på 60 fps, og i f.eks. Doom faktisk ender i nærheden af 100 fps. Det eneste spil, jeg dog vil kalde tilnærmelsesvis spilbart ved 4K, var Overwatch, der landede på gennemsnitlig 48 fps. Her er alternativet selvfølgelig at sætte indstillingerne ned på low, hvor vi godt kan komme op omkring de 60 fps selv i 4K. Og så må det så være en smagssag, hvad man foretrækker, men jeg vil nok vælge 1920x1080 ved ultrasettings i stedet for. Hvis jeg skal samle sammen til en konklusion, så har jeg generelt været rigtig glad for at bruge MSI's GS73-7RF Stealth Pro, på trods af det lidt krøllede navn i den tid, jeg har haft den på besøg. Størrelsen på den betyder altså, at den både er tilpas bærbar, men samtidig giver dig en fornuftig gaming-oplevelse, og den inkluderede hardware. Den klarer altså med rimelig overskud de fleste ting, du kunne finde på at udsætte den for. Og ved almindelig 1920x1080 opløsning klarede den i smuk stil alle de spil, jeg kastede efter den. 4K var lidt en anden sag, og her synes jeg altså, at 1060-kortet skulle kæmpe noget for at følge med, og krævede altså som sagt low settings for at levere spilbare framerates efter min mening. Som jeg var inde på tidligere, så kan man få den i en udgave med en almindelig 1080-skærm, enten i en 60Hz eller en 120Hz model. Og den opløsning synes jeg altså giver noget mere mening med et GTX 1060 kort. Og så skal man altså heller ikke glemme, at en 4K-skærm alt andet lige er en tand mere strømkrævende at holde i gang, så på batterilevetiden vil der altså også være noget at hente, hvis man gik det trin ned. Den flade profil kommer desværre på kølefronten lidt med en pris, og under load i f.eks. Battlefield ramte vi altså temperaturer tæt på 100 grader på CPU'en og op i nærheden af 82 grader på GPU'en. Det var ikke fordi, jeg oplevede direkte at blive begrænset af den temperatur under spil, men i den ende af skalaen, så betyder det altså, at det på den lange bane vil gå ud over systemets levetid. Uden for spil har den altså også været rigtig behagelig at bruge til både almindelig webbrug, tekstbehandling osv., og her kommer den flade profil tilbage som et plus og betyder, at den er behagelig at sidde ved selv i længere tid. Stealth Pro lander på bordet til en pris i vores udgave med 4K-skærmen til omkring 17.000 kr., mens udgaven med 1920x1080-skærmen kan fås til omkring 15.000 kr. Og i forhold til ydelse og batteri, så vil jeg altså personligt vælge at spare de par 1.000 kr. Begge alternativer er dog rigtig stærke valg, og jeg synes helt sikkert, de er prisen værd med den ydelse, man får med. Man skal bare være forberedt på aldrig at være ret langt fra en stikkontakt. Det runder af for i dag. Tak fordi I så med, og velkommen, hvis der skulle være førstegangsgæster med os. Sving endelig forbi kommentarfeltet under videoen, og lad os høre fra jer, hvis I har inputs eller spørgsmål. Og så ses vi forhåbentlig snart i den næste video lige her på Tweak, inden alt for længe.